professor i høj energifysik Holger Bech Nielsen holdt et foredrag om tidsmaskiner. Seminaret startede kl. 16.15, og kl. 18.30 talte vi med nogle af tilhørende. Du går fra Holger Bech Nielsens foredrag før tiden. Hvorfor gør du det? Fordi jeg burde have været til engelsk undervisning op på HFS. Nu har Holger snakket i 2 timer omkring tidsmaskiner. Hvad har du fået ud af det? Ikke noget, jeg kan forklare. Jeg kan ikke forklare det. Men jeg synes, det er interessant. Er det første gang, du hører ham? Ja, det er det. Altså, jeg har set ham i fjernsynet før. Er du blevet klogere efter at have hørt på ham i mere end 2 timer? Ja, det lykkedes. Hvad har du forstået? Jeg vil ikke sige, at jeg har forstået noget. Jeg har fået perspektiveret en masse ting. Altså, som jeg har vidst i forvejen. Alle mulige sjove partikler og deres liv, som man har kendt til, eller har hørt om i forvejen. Tidsmaskiner, Holger Bech Nielsen. Hvorfor er de så vigtige for os? Ja, altså, det ved jeg jo heller ikke, om de er. Nu har jeg lige givet en tale om vores teori, hvor der tilfældigvis er tidsmaskiner i, som i denne babyunivers-teori af Coleman, Hawking og Banks. Men kan det tænkes, at vi nogensinde får de tidsmaskiner, vi kan rejse i? Men man kan jo tænke sig så meget. Og på en måde er der jo indbygget muligheder for at tænke på det, i hvert fald i almen relativitetsteori. Ja, men det er alene med at tænke på, nu snakker du om relativitetsteori og Einstein, men vil man kunne tænke, at vi måske i 21. århundrede kunne bygge de tidsmaskiner og rejse i dem? Nej, jeg tvivler stærkt på det. Jeg tror det faktisk ikke, men det kan jo være svært at vide. Måske er der fundamentale grunde til, at de slet ikke kan bygges. For eksempel er der teoremer om, at hvis man virkelig skal bygge sådan en tidsmaskine, så skal der være nogle steder, hvor energitætheden i rummet er negativ og sådan noget. Så der er en del problemer af fundamentale Har man lavet nogle af de beregninger allerede nu omkring de ting, du nævner der? Ja, der findes jo en litteratur om det, men hvor troværdigt er den? Ja, jeg ved ikke. Jeg tror, det er noget, der stadig er til diskussion. Det er i hvert fald det indtryk, jeg har. At der er stadigvæk ting, der kan diskuteres i det. Og selvom det var sådan, at man spurgte om, at der skal være... Eller selvom det er sådan, at man skal have negativ energi nogen steder, negativ energitæthed, så er det jo ikke ud fra de forestillinger om et meget kompliceret tomt rum og Casimir-effekter, som kan forekomme mellem 2 elektriske plader.